velkommen til Grøn Koncert med VK Vendsyssel. Jeg er i gang med at binde den! Lad det gå. It's on! Nej, jeg kan ikke følge med. Nej, vi skal lige vente til Lillestrøm kommer. Og strøm forbi! Kan vi løfte bord? Selvfølgelig kan han det. Kære Laurits, den skal i sengen. Jeg flytter mig. Se vloggen, det her det er alle de drinks, der er til over. Der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kander alkohol, en masse vand, noget sodavand, en helvedes masse shots og nogle bajer. Og en chilihat. Det skal drikkes. I hvert fald, hvis du spørger mig. Har I en besked efter dagens dag? I har været fucking gode. Ja. I har været fucking All love to you guys. Yeah. mega fedt team. Mikkel, en besked til vloggen. Tak for det. Vi ses på den anden side. Vi ses næste år her. Hej. Vi ses næste år, vennerne. Hej. Hvordan er vi gået, Dima?